mange, mange år siden boede der i Persien en fattig brændehugger, som hed Ali Baba. Hver morgen stod han tidligt op og drog sammen med sit æsel den lange vej til de store skove i det vestlige Persien for at hugge brænde. Jeg er en brændehuggermand, huggermand er jeg. I hele Persien finder sig en huggermand som mig. Jeg er en øksesvingermand, økseklingersvingermand er jeg. At huggebrænde er en leg, når blot man økseklingen svinge kan som mig. Jeg er en brændehuggermand, huggermand er jeg. I hele Persien finder sig en huggermand som mig. Pludselig hører Ali Baba lyden af hestehove, der kommer nærmere. Hvad er det? Her plejer der aldrig at komme nogen. Vi gemmer os. Godt, røver! Se så, kom ned af hestene! Slip skattene herover til hulen! Nu åbner jeg hulen! Stille, røver! Stille! Sesam, luk dig op! Hurtigt, røver! Ind i hulen! Røverhøvdingen og hans mænd forsvandt en efter en ind igennem den mystiske åbning i klippevæggen med deres skatte i tunge sække. Et øjeblik efter kom de listende ud igen, bandt de tomme sække på hestene og red bort. Det var da mærkeligt. Kliplokken åbnede sig, da han sagde nogle magiske ord. Jeg tror også, jeg prøver. Hvad sådan var det nu, han sagde? Det var noget med... Jo, sesam, luk dig op! Ali Baba blev meget forbavset, da hulen åbnede sig. Han gik forsigtigt ind og kom lidt efter ud med guld i 2 tunge sække. Han bandt sækkene på æslet og begav sig på vej mod byen. Hjemme i Ali Babas hus går hans kone rundt og venter på ham. Hun kan slet ikke forstå, hvor han bliver af.
Nu er gulvet skuret rent, dynen har jeg glattet pænt. Og i ovnen står en kage, den skal Ali Baba smage. Når en gang han kommer hjem, klokken den er over 5. Han skulle komme lidt i 4, det er det jeg altid siger. Ham og vores Ali Bibi kan få det til at give gib. I hjertet på en stakkels kvinde, de er aldrig til at finde. Og nu bliver jeg helt nervøs, er mon æslet sluppet løs? Er han faret vild derude? Ja, lige så jeg kunne tude. Og røverne monstro, at de har fanget Ali Baba og har smidt ham i lænker. Nej. Sikke noget vrøvl, jeg tænker. Nej, jeg må finde på noget helt andet. Jeg vil lægge mig på sengen, jeg vil falde lidt til ro. Og så kommer hammerdrengen, inden længe vil jeg tro. I det samme kom Ali Baba hjem sammen med sønnen Muhammed. Han fortalte hende alt om røverne og deres skattehule i skoven, og om hvordan han havde taget 2 sække guld fra dem. Først blev hun naturligvis meget forskrækket, og så blev hun vred. Dagmor, ved du hvad? Far og jeg vil lige være ude i skoven. Tal lige til stille, vil du ikke? Jeg har lige et par ord, jeg skal tale med din far om. Ali Baba, kom herhen. Ja, hvad er der? Ali Baba, har du røvet guld fra røverne? Ja, det har jeg ude i skoven. Jeg fandt en skattehule derude. Har du talt, hvor meget der er? Ved du hvad, der er simpelthen så meget, at det overhovedet ikke kan lade sig gøre til det. Jamen, så må det da kunne vejes. Jamen, for at kunne veje det, skal man jo have en vægt, og det ved du da godt, at vi ikke har. Jamen, jeg ved en, der har det. Det er din bror, købmand Kasim. Ham låner jeg bare en vægt af. Ja, lad os gøre det. Næste morgen går fru Baba over og låner en vægt. De vejer deres guld og leverer derefter vægten tilbage. Et øjeblik senere banker det hårdt på døren hos Ali Baba. Kom ind. Goddag, Ali Baba. Goddag, Ali Baba, Jamen, goddag, min kære bror, købmand Kasim. Det var da hyggeligt. Er du så lige god? Ja, du er god til at lade som om, hva'? Og hvad mener du med det, Kasim? Nu har jeg regnet dig for at være en fattig brænderhugger, og så er du så rig, at du vejer dine penge. Og sikke noget sludder at sige. Sludder? Det er Ja. absolut ikke sludder. Kan du huske den vægt, som du lige har lånt hos os, hva'? Ja, det var til at veje grøn i, forstår du, for vi... Ja, den er god med dig. Næh, min kone, hun smurte noget klister ned i bunden af den ene vægtskål, og der sad noget guld fast. Hvor har I fået fat i det guld fra, Ali Baba? Fortæl mig det så! Jamen, du ved da, Kasim, jeg vil... Fortæl mig det så! Jamen, Kasim, jeg skal nok sige det til dig, men så må du altså love mig, at du lader være med at sige til nogen, hvor jeg har fået det fra. Jeg siger det til lige, hvem jeg vil. Hvis du ikke straks fortæller mig det, så går jeg lige ned og melder dig ned hos politiet. Og Kasim, det er da ikke pænt, at der truer mig på den måde. Nej, Kasim, så kom der her, så skal jeg nok viske til dig, hvor det er hen. Så kom herind, så skal du bare høre. Nej, så hører. Jo, for så siger sådan her. Du går ned til den store skov, ned i træet om det. Hvad siger du så, når du vil have den der hule til at åbne sig? Jo, forstår du, så siger jeg sådan her, nu skal du bare høre. Hvad for Samson? Nej. Sesam. Ja, det er rigtigt. Siger du det? Ja. Nå, der dumme du der, Ali Baba, for nu går jeg ud og stjæler hele skatten fra dig. Pøh, han var længere herude, end jeg havde troet.
Lad mig se en gang. Ja, der er træ der. Og der er jo fjeld. Der er en klippevæg der. Det må være den. Bare nu ikke nærmere ham der, Ali Baba. Jeg prøver en gang. Hvad var det nu? Det var... Jo. Sesam, sesam. Luk dig op. Sikke et syn, det blinker som lyn af sølv og af guld og af kostbare stene, røde rubiner, skinnende silke. Det er mit helt alene. Pragtfulde perler, jade juveler. Ali Baba er dum. Ali Baba er dum. Han er dum, hvis han tror, at jeg deler. Sikkert mange penge der. Jeg tror, jeg starter med et sæt guldstykker. Hvad var det så, jeg skulle sige for at komme ud? Det var noget med... det var noget med et korn. Hvide, luk dig op! Med havre, luk dig op! Det var måske en frugt. Æble, luk dig op! Blomkål, luk dig op! Jeg vil ud! Luk op! Kartoffel! Luk dig op! Hjælp! Og i mellemtiden havde røverne været ude på et heldigt røvertogt, og var nu på vej hjem igen til deres hule med det kostbare bytte. De fik straks mistanke om, at der havde været nogen. Derfor trak de deres sabler og skyndte sig hen til hulen. Røver, det er ligesom om, der har været nogen her. Det her må vi undersøge. Stille! Sesam, luk dig op! Lad mig komme væk! Hey, en tyv! Dræb ham! Og så dræbte de ham. På røverhøvdingens befaling tog røverne og huggede Kasim i 4 stykker og hængte stykkerne op inde i hulen. Dette skal være til skræk og advarsel for samtlige røver. Jeg mener 20 knægte i hele området. Hey, røver, stille. Vi må ikke glemme at lukke hulen efter os. Sesam, luk dig i. Og så til hestrøver. Kom så. Det var ikke så godt. Stakkels fru Kasim. Nu har hun gået rundt og ventet hele aftenen på Kasim. Til sidst kan hun ikke holde det ud længere. Hun sender sin slavepige Morgiane over til Ali Baba for at spørge, om han ved noget. Ali Baba beroliger Morgiane ved at fortælle hende, at han vil ride ud og lede efter ham. Ali Baba red ud til hulen, men da han intet spor så af Kasim, tog han mod til sig og sagde for anden gang de magiske ord. Sesam, luk dig op. Da Ali Baba trådte ind i hulen, så han Kasim hænge ned fra loftet i 4 stykker og blev straks klar over, hvad der var sket. Stakkelsbror Kasim, i 4 stykker! Nej, i 4 stykker? Jamen, det går jo aldrig. Folk vil jo begynde at undre sig over, hvordan det er sket.
Og så finder de måske ud af alt om vores skattehule. Nej, jeg må spørge om Morgiana lige så snart jeg kommer hjem. Hun ved sikkert, hvad vi skal gøre. Ali Baba rider hjem med Kasim. Og så snart han er kommet ind ad døren, tager han kurvene med Kasim ned fra æslet og gemmer dem. Han går uden for huset og kalder på Morgiane. Morgiane! Morgiane! Ja? Der er sket noget forfærdeligt. Kasim er blevet dræbt af røverne og skåret i 4 stykker. Men vi må sørge for at få det til at se ud, som om han er død en naturlig død. Jamen, hvad skal der blive den stakkels fru Kasim? Jamen, hende gifter jammer med. Jamen, nej, det er så forfærdeligt. Altså, Morgana, ved du hvad, det nytter ikke noget, at du tuder, Morgana. Du må hellere hjælpe mig, ellers opdager folk bare, hvad der er sket, Morgana. Ja. Men så hør her. Jeg har også en idé. Hør nu. Jeg kender en gammel skovmager, der bor lige herhen om hjørnet. Ham henter jeg, og mod et par guldmønter får vi ham nok til at sy Kasim sammen. Og ved du, hvad jeg gør? Jeg binder et tørklæde for øjnene af ham, sådan så han ikke kan se, hvor vi går hen, ikke? Det kunne være, han ville sladre. Nå, men farvel så længe. Og Morgiane hentede skovmageren og bragte ham til Kasims hus. Du må skynde lidt. Kom nu her. For nu er vi her. Stå nu roligt. Kom så. Nu skal jeg tage benet fra dine øjne. Kom. Se nu. Nu er vi her. Hvor er så det, som jeg skal sy sammen henne? Her. Se nede i kurven. Her er han. Jamen, det der. Jamen, det er jo en død mand i 4 stykker. Nej, det ved jeg ikke rigtig, om jeg vil. Eller... Kan du så... Hvad? Her har du et guldstykke til. Kan du så se at komme i gang? Ja, så lad mig da bare. Nu skal vi sy Kasim sammen skal vi sy. Nu skal vi sy Kasim sammen skal vi sy. Det er svært at sy ham, men hvis man syr med store sten, når man skal sy Kasim sammen, går det ligesom ingenting. Og hvis det skal holde noget, når man skal sy Kasim sammen, må du lytte til min råd. Du skal bruge kinesertråd. Nu skal vi sy Kasim sammen skal vi sy. Nu skal vi sy Kasim sammen, så han bliver så god som ny. Så, nu er jeg færdig med at sy ham sammen. Hvad? Er du allerede færdig? Ja, jeg er nemlig byens hurtigste skommer. Ja, og jeg er også den dygtigste, selvom jeg er den ældste. Ja, det er godt med dig. Du snakker alt for meget. Kom herhen, så skal jeg give dig bind for øjnene. Au, du binder det så stramt. Ja, jeg binder det lidt stramt, men det er for, at du ikke skal kunne se. Kom, så går vi hjem. Hør, du kan vel ikke se, hva'? Nej, ikke noget betydning. Udmærket. Kom, så går vi. Så kom Kasim til at se helt pæn og almindelig ud. Sådan så han også kunne få en helt pæn og almindelig begravelse. Og Ali Baba fik fru Kasim som sin anden kone. For sådan gjorde man nu dengang i Persien. Men hvad skete der i mellemtiden i røverhulen? Jo, da røverne næste gang kom tilbage til hulen, opdagede de, at Kasims lig var borte. Røverhøvdingen blev rasende, for nu blev han klar over, at andre end Kasim kendte til hulens hemmelighed. Han sendte en forklædt røver ind til byen for at få at vide, om en eller anden af byens borgere pludselig var kommet til penge. Da røveren næste morgen kom til byen, der var der kun én eneste af bazarens butikker, der var åbne. Og det var tilfældigvis skomagerens. I husker nok ham, der syede Kasim sammen. Godmorgen. Du er flittig, hva'? Er dine gamle øjne virkelig så gode, at du kan sidde her og sy næsten for solen er stået op? Jeg ved du ikke, at jeg er kendt for mit skarpe syn og mit gode arbejde. I går blev jeg for eksempel hentet for sin død mand sammen. Der er noget, jeg kan bruge. Hvad? Du vil da ikke bilde mig ind, at du har syet en død mand sammen? Og når jeg siger, at jeg har syet en død mand sammen, så er det fordi, jeg har syet en død mand sammen. Jeg kan da godt vise dig stedet, hvis du ikke tror på det. Ja tak. På den måde fandt røveren frem til Ali Babas hus. Og for ikke at glemme, hvor det var, mærkede han døren med et kryds og skyndte sig derpå tilbage for at give røverhøvdingen besked. Næppe var røveren forsvundet, før Morgiane kom ud af huset. Hun lagde straks mærke til krydset på døren. Hvad er det?
Det er nok skummeren, der har sladret. Han har kunnet se ud under tørklædet, og nu ved røverne selvfølgelig alt om, at det er Ali Baba, der kender deres hemmelighed. Hvad skal jeg gøre? Jo, jeg tror, jeg tegner et kryds på alle de andre døre her i gaden. Så kan de ikke finde ud af, hvor det er, vi bor. Men jeg må hellere se at komme væk. Tænk, hvis røverne skulle komme tilbage. Kom så, røver. Kom så. Stille. Jeg tror det her. Lad mig nu se en gang, hvor jeg har sat det kryds henne. Hvad? Der er jo kryds på alle dørene. Idioter. I ødelægger det hele. Jeg er sur. Sådan nogle tøsedrenge. Hold mund. Hvis I gør det en gang til, så får I buksevand, forstået? Nu går jeg selv hen og henter ham, den gamle skumar. Og jeg gør ingen fejltagelser som jer. Idioter. Og røverhøvdingen gik selv ud for at hente den gamle skomager. Jeg kan da gå selv. Kom så her. Jamen, jeg kommer nu, jeg ved, der er en grund til at skrumme. Så, vis mig så, hvilket hus det var, du syede ham der Kasim sammen i. Jamen, jeg har jo lige sagt til ham, den anden lille røver, at det var oppe i det hus deroppe, jeg syede ham sammen. Er det deroppe, du mener? Deroppe, hvor der står Baba Perser. Ja, det er lige netop deroppe. Ja, det var fedt. Tak skal du have. Farvel med dig. Jamen, så var det, jeg tænkte, her røverhøvding med et lille guldstykke, måske til en fattig skumar. Sig mig, er du rigtig klog? Her røvergeneral. Her røver, der er så bøget til. Jeg sagde ud. Au. Aha, røver. Kom her. Hør det. Det er fint. Røver, hør efter. Vi må bruge alle kræfter. Vi må tænke, så det knæer, så det brager hele dagen. For at fange Ali Baba er det yderst ganske klart, at vi må gøre det med list. Vi må hitte på en plan. Vi vil tælle Ali Baba. Du skal leve Ali Baba. Du skal komme ned med nakken. Få en ordentlig ind på frakken. Samtidig røver nok i panden, så du helt går fra forstanden. Vi skal ordne Ali Baba, ja vi skal. Røvere til stille. Jeg har fundet på et råd. I må tage jer sammen. Man er op til røverdåd. Kom nu, røver. Tag sig sammen. Jeg forklæder og forvandler mig fra mig til oliehandler. Det er jo ganske genialt. Det er en blændende idé. Og i hver en oliekrukke skal der gemme sig en røver. Kom i gang, I står tøver. Ali Baba skal få at se. Ali Baba. Du skal bede Ali Baba. Du skal komme ned i nakken. Få en ordentlig på frakken. Samtidig røver kok i panden, så du helt går fra forstanden. Vi skal ordne Ali Baba, ja vi skal. Godt røver, kom, så går vi ud og klæder os ud. Om aftenen, da Morgiane arbejdede i køkkenet, gik olielampen pludselig ud. Nu gik olielampen ud, og jeg står her midt i maden og har ikke mere olie. Jeg har ellers gjort mig meget umage med maden i dag. Vi har nemlig fået fint besøg af en rigtig oliehandler. Nå, men hvad skal jeg gøre? Jo, jeg låner lidt olie fra en af de mange krukker, han har med.
Det har han nok ikke noget imod. De står ude i gården. Nej, hvor har han mange oliekrukker. Han må vel nok være rig. Og hvor jeg har smukt her i måneskinnet. Hvad er det for noget? Kommer der ikke lyde ned fra krukkerne? Det kan da ikke være rigtigt. Jeg lister mig nærmere. Jo, der kommer lyde dernede fra. Det er jo røver. Hvordan kan det være, at der er røver i oliesjejkens krukker? Du står Aladdin. Så må det være oliesjejken, der slet ikke er nogen oliesjejk alligevel. Men tværtimod er han røverhøvding. Så er han selvfølgelig kommet for at dræbe Ali Baba. Hvad skal jeg gøre? Der sidder han inde i stuen sammen med Ali Baba og venter bare på, at vi skal gå i seng, så han kan komme ud og hente sine røver og slå os alle sammen ihjel. Men jeg skal narre ham, skal jeg. Narre ham, den fæle skurk. Her er i det mindste en af krukkerne, der er olie i. Jeg tager lidt fra den, går ind i køkkenet og varmer den på komfuret, og så hælder jeg den lige ned i hovedet på alle røverne. Så, nu er olien helt kogende. Ja, den er faktisk brandvarm. Jeg tror, jeg begynder med at hælde olie ned i hovedet på ham her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Senere på natten, da alle i huset lå og sov, listede den falske oliesjejk sig ud i gården for at vække sine røvere. Men Morgiane, som jo nu var klar over, at oliesjejken i virkeligheden var røverhøvdingen, havde holdt sig vågen. Hun stod gemt nede i gården og ventede på, hvad der ville ske. Så røver, nu kan I godt vågne op. Jeg har lige siddet og spist en dejlig middag med ham, Ali Baba. Og så sagde jeg lige skulle ud og se, hvordan det gik med mine oliekrukker. Nå, kom nu, vågn op med jer. Vågn så. Hvad? Han er død. Men vågn nu op, du der. Hvad? Han er også død. Vågn så lige op alle sammen, hva'? Og de er døde alle sammen. Jamen, hvad skal jeg så gøre? En røverhøvding er jo ikke noget værd uden sin røver. Jamen, jeg må flygte. Hjælp. Flygte? Nej, Angatro, nej. Nu ved jeg, hvad jeg gør. Jeg går ind og danser og synger for ham, og under dansen går jeg tæt ind på ham, tager de 2 skarpe dolke, der sidder i hans bælte, og så... God aften, herr oliesjejk. God aften. Jeg er travlt. Travlt? Jeg havde nu ellers tænkt mig at danse lidt for dem. Sæt dem ned. Jeg har desværre ikke tid. Farvel. Bliv nu her og sæt dem ned. Jeg kan nemlig også synge. Bliv hos mig, for dig, kun dig alene, vil jeg synge smukke sange om morgensolens jomfruglød. Om gamle kongers glemte riger, mens nattens blide vinde bærer 1000 havers dufte i sit skød. For dig alene skal stråle stjerner lege. For dig i havens træers grene. Hvad skal du med mine knive? Giv mig dem igen. Se, jeg danser for dig. Ja, det gør du også meget godt. Bliv hos mig, for dig, kun dig alene, vil jeg danse dåens dans og jage tunge tanker fra din trætte pande. Og bære dig bag bjergets blå, hvor du skal stige højt mod solen og slænge dig i sandet på Atlantis gylde strande. For dig, kun dig alene, skal himlens stjerner danse. For dig, kun dig alene.
Giv mig så mine knive igen. Nu har du brugt dem nok til at danse med. Giv mig så mine knive igen. Nej, de knive her, den beholder jeg. Herr Røverhøvding. Hvad? Røverhøvding? Sikke noget vrøvl. Jeg er skam oliesjejk. Ja, men så skal jeg fortælle dig noget andet. Det er mig, der har slået alle dine røver ihjel. Og nu kalder jeg på Ali Baba, sådan så han kan se, at du slet ikke er nogen oliesjejk. Nej, lad være med at kalde på ham. Kan vi ikke ordne det på en anden måde? Ved du hvad, nu skal du bare høre, hvordan man åbner skattehullen. Du skal bare se... Nej, så let går det ikke, min fine ven. Du kom her med dine røvere for at dræbe Ali Baba, ikke? Overhovedet ikke. Nå, ikke? Nu dræber jeg dig. Nej, noget. Det er rigtigt nok, hvad du siger. Vi var ude på at dræbe ham, men jeg skal aldrig gøre det mere. Og det lover du? Ja. Udmærket. Så piller jeg med dig. Og hvis jeg nogensinde ser dig her mere, så får du buksevand. Men jeg kommer heller aldrig igen. Giv mig så min knive. Nej, den beholder jeg. Og kan du så komme afsted? Nå? Lad mig komme væk. Hjælp. Røverhøvdingen skyndte sig bort, og jeg tror nok, han skal lade være med at vende tilbage de første par dage. Takket være Morgiane kan historien om Ali Baba og de 40 røvere slutte godt. Ali Baba tog Morgiane og hele sin familie med ud til skattehulen, og de levede alle længe og lykkeligt.